Okay, jeg er måske, eller måske ikke glemt at optage det her begyndelse. Jeg åbnede OBS og tænkte, det var nok. Det var dash. Okay, jeg havde ikke dash. Jeg fandt det skrejst, det var skridt. Det var sjovt. Nu er jeg kommet ind i grid igen. Jeg tror ikke, jeg laver mere i min hverdag. Altså, det er sådan fedt. Så jeg har mere energi. Så det betyder jeg også. Det er mere interessant at spille til, fordi det er ikke det eneste, jeg kan lave. Jeg tror, det hjælper faktisk. Jeg har faktisk holdt til at spille til det mere. Jeg kan virkelig gerne spille noget, fordi det er... Pure Vesterhøj. Jeg spiller lidt noget i går. Jeg kan godt bare vente lidt. Det var det for den første del. Okay, det er ikke
Den tog lidt længere tid på hovedet, men da der kom ikke tilbage til sidst, så gik det rimelig godt til sidst. Fik spammet noget streak. Oh.
Okay. Ah, fuck. Did I twist? And did by assault. Hvorfor hopper jeg? Jeg lander lige med det. Oh, okay, that. Well, I guess you can heal. Jeg kunne dash på kendt vej to gange. Ej, hvis det var godt, så fik jeg healet. Pænt skåret til det. I guess første fase er anden fase. Jeg vil kalde sig en fase, det er bare et andet. Men den fase er måske det samme måde gøres. Jeg skal bare gøre det samme. Tak. Lige hvis det var så, jeg er med fuld vild her. Jeg føler ikke, jeg vil øve det. Jeg er lidt kommet den til sidst, hvis du ved. Har man også ret til at være. Jeg har begyndt at stoppe alt med timing til at ramme begge det. Thank you.
sweating cool thing here for the best time. Finden. Ja, gut. Ich hab irgendwas, aber ja.
So, så jeg virkelig lige skadet for det der move. Mens jeg havde min shape på det klar. Jeg glæder mig til at se, hvad jeg har fået på Discord. Det er så spændt. Det er fiktionen, det er ved med at gå. Ja, nej. Jeg glemte noget, jeg ikke glæder mig til. Jeg havde mit liv. Oh man. Yeah. Yeah.